Så er der i hvert fald lys på hende. Jeg glemmer altså, hvor varm kaffe den er. Nå, jeg tænkte, at de sidste par gange, jeg har lavet sådan en video, så har det været, hverdagsmakeup. Og i dag skal jeg til fødselsdag, og der kunne jeg godt måske gøre lidt mere ud af det. Nu har jeg så sat mig så tæt på min skuffe, jeg ikke kan åbne. Vi skal også vælge lidt smykker. Og ja, så tænker jeg, at jeg lige kunne snakke lidt om, hvad det er, jeg går og laver. Hvad jeg bruger noget af min tid på. Og så bare sådan lidt alt muligt ind midt imellem. Fordi at sådan en random ting, jeg føler ikke, at han fokuserer så meget på mig. Nå, noget jeg gik og tænkte på i dag, det var for eksempel, at kan I ikke huske, at man var sådan en barn, og ens forældre var meget sådan, du må kun drikke koffein, eller ikke koffein, du må kun drikke sodavand til din aftensmad. Og så har jeg bare sådan gået og tænkt på i dag, at nu vil jeg aldrig råde nogen til at drikke sodavand til deres aftensmad. I hvert fald ikke Pepsi Max og Coca-Cola og hvad man nu ellers kan lide. Fordi i de fleste sodavanter er der faktisk koffein, og det svarer faktisk til en hel kop kaffe. Og hvis man bare går lidt op i sin søvn, så ved man også, at det skal man helst undgå lige op til, man skal sove. Eller i hvert fald faktisk en del timer før, fordi at det påvirker en så længe. Så det var bare lige sådan en random tanke, at sådan man også på et tidspunkt ikke har fået lov til noget. Altså jeg måtte i hvert fald personligt ikke få sodavand overhovedet ikke om morgenen eller formiddagen. Og nu der er det stadigvæk sådan, at folk skriver sådan, er det for tidligt med en måned? Det kan ikke blive for tidligt. Det skal virkelig være, når du står op. Fordi den påvirker dig så mange timer i løbet af dagen. Også fordi der er så meget koffein i. Så that makes sense to drink it early in the morning. Anyways, jeg tænkte, at jeg ville lave lidt mere fuld glam i dag. I hvert fald i et eller andet omfang. Måske jeg faktisk skal have mit ring light tættere på. Ja, det var måske lidt bedre. Og som jeg lige sagde, som den ikke optog, det er, at min hud er blevet sådan virkelig god her på det seneste. Jeg tror seriøst, det er fordi, jeg har brugt den der Cicaplast fra La Roche-Posay. Det er godt nok mørkt udenfor, men jeg bruger altid min SPF, fordi jeg er vant til at lægge makeup uden på den. Og man skal jo også bare bruge den. Der er også lys alligevel. Selvom solen går ned om 20 minutter eller sådan noget, 3:30. Men, og som jeg sagde, så noget af det, der afholder mig fra faktisk at gå uden makeup, det er blandt andet, at jeg får sådan nogle røde, gullige plamager rundt om munden. Sådan, det ligner, at jeg mangler et eller andet, sådan, om jeg har et eller andet, jeg mangler noget vitamin eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er især, når jeg laver sådan ansigtsudtryk, så bliver jeg super rød lige i det her område, og det synes jeg, ja, det kan godt være for nogen, at man tænker, det er ikke noget, men det ligner virkelig, at der er sådan der er noget vej med min hud. Og så tror jeg bare, når man har haft akne, så bliver man sådan lidt, så bliver man bare lidt mere, ja, jeg ved ikke, selvbevidst omkring ens hud. Fordi nu er den jo endelig blevet super pæn, men ja, der vil altid være, når man kan ikke være perfekt. Og det er som om det ikke er så slemt om sommeren. Jeg har også prøvet at undersøge, hvad det kunne være, men jeg synes ikke rigtigt, at jeg er blevet klogere på det. Så er det sådan en hudsygdom, og det synes jeg bare ikke, det ligner. Fordi det er jo bare noget lys. Men her synes jeg ikke, det er super slemt, men man kan godt sådan lidt fornemme det. Jeg har faktisk ikke haft foundation på i, det ved jeg snart ikke, et halvt år eller sådan noget, siden jeg vil være færdig med min akne-kur tilbage i maj. Så det vil være længe siden, jeg har vasket min børste, så må vi se, hvordan det lige kommer til at ligge. Noget af det, at jeg går og bruger min tid på lige pt, det er at se, hvor sensitiv min hud er. Så bare lige krasse mig lidt, så bliver jeg lidt rød. Nå. Det er faktisk et fælles projekt, mig og Jonas, vi har. Ja, vi har samlet sådan vores viden og vores erfaring, og både Jonas' uddannelsesmæssige erfaring, og så min også nu her senest med konkurrence og mine klienter og sådan noget. Og så koger vi det simpelthen sammen til en e-bog. Og det kommer til at være en e-bog omkring vægttab. En vægttabs e-bog uden kostplaner. Man kan skrive sig op til den her indtil længe, og i perioden op til, at den bliver releaset, så
som går i starten af det nye år. Der kan man deltage i vores adventskonkurrence. Man kan vinde alt muligt forskelligt. Faktisk med ting til en værdi op mod 5.000 kroner. Ikke per konkurrence, men i det hele taget samlet for hele konkurrencen. Men altså sådan lidt kort om det, så er det et projekt, vi ligesom laver selv, og vi har kaldt det for life, fordi at vi synes, at det her med vægttab og sådan noget, det ikke bare skal være en 12-ugers transformation, og det er heller ikke fordi, man skal være på et vægttab hele ens liv, men det er fordi, at man skal forstå nogle systemer, som kan hjælpe en med et vægttab, men det kan også hjælpe en på sigt med at vedligeholde ens vægt, så man ikke altid skal have en jojo-vægt. Ja, og så i dag så handler det super meget om kostplaner og quick fixes, og I har sikkert også hørt om alle mulige kurer og supplementer og pisserlort for fedtforbrænding og alt muligt, men alt det der, det gør vi ligesom op med, og så laver vi sådan vores eget take på, hvad vi synes, man skal vide, og der vil være 12 ugers træningsprogram. Nå, jeg blev lige cuttet af. Det her, det er min foundation. One North i farven Mont Blanc, og det er den, der hedder True Foundation eller sådan noget. Den er ret genkendelig, hvis man bare søger på NARS i hvert fald. I love it. Jeg har brugt den i, det ved jeg ikke, 5-6 år eller sådan noget efterhånden, og det er den samme, og jeg vælger altid at gå tilbage til den, fordi jeg synes, den har en rigtig flot full coverage, og lige ved siden bruger jeg også den her concealer derfra. Jeg har ikke en skid mere tilbage i den. Så er det godt, at jeg har bestilt en ny, og jeg tror faktisk, jeg skal have en farve lysere, for jeg synes faktisk, den her, den er ret similar. Jeg har også brugt den til min hud. Ja, og ikke foundation her de sidste måneder. Vi har simpelthen valgt at gå sammen og lave noget, og så kommer vi selvfølgelig til at lave coaching hver for sig. Men vi synes, det er rigtig vigtigt at have 2 forskellige synspunkter på et vægttab. Også fordi, at man kan jo altid have sin egen tilgang til det. Men nu arbejder vi jo hver især også med klienter hver dag, og vi har hver vores udgangspunkt. Altså, jeg kommer ikke fra en baggrund med sundhed og en sund hverdag på den måde, som Jonas gør. Ikke at jeg kommer fra noget usundt, men det har bare ikke ligget sådan naturligt i min familie med bevægelse og mad og sådan nogle ting der. Så vi har også hver vores forskellige baggrund. Jeg ved, hvordan det er at være nybegynder og starte sent. Så derfor har vi også lidt forskellige syn på det. Så det synes vi, at vi vil gøre brug af. Også sådan, som vi har snakket gennem tiden, vi har kendt hinanden, så er det også bare gået op for os, at det er meget forskelligt, hvad man kommer fra, og at sundhed det er ikke tilgængeligt for alle, men vi ser det også på forskellige måder. Så ja, for at kunne hjælpe flest mulige, fordi vi synes, at alle fortjener at have det liv og få den krop, man gerne vil have, og blive tilfreds med sig selv og have de rigtige redskaber til det. Altså man kan jo tænke over alle de ting, vi lærer i skolen, og noget af det, som man måske burde have rigtig meget gavn i, det var sådan, hvordan man befærdede sig i sit liv. Mange snakker tit om det med, at de kan forstå, at man ikke har undervisning i skat og sådan noget, når man når en vis alder, og man skal til at tjene sine første penge, og det samme tænker jeg også lidt i forhold til sundhed og bevægelse, at det bliver altid sådan, igennem folkeskolen, så bliver det bare sådan lidt, ja, det er de seje, eller der er nogle enkelte elever, der er mega gode til idræt, og noget bestemt idræt, og så hvis man ikke er god til håndbold eller fodbold, jamen så har du ikke rigtig en særlig god oplevelse i en tidlig alder med sport, hvis ikke du er god til holdsport, og der må man sige, at træning, det kræver ikke nødvendigvis, at du er god med en bold og koordinering. Der kan du godt øve sig over tid. Selvfølgelig er det en fordel, hvis du har lidt rytme og god koordineringsevne og sådan noget der, men trust me. Alle kan blive gode til at styrketræne. Det er sådan lidt det, vi går og beskæftiger os med lige nu. Jeg har købt den her i Travel Edition, og jeg synes, den er fucking cute. Det er også fordi, I ved, at den er lidt drøg i brug, fordi den er sådan... Ja, til dem, der ikke ved det, så er det en blush fra Rare Beauty, Selena Gomez's brand. Og man skal ikke have særlig meget på, fordi det bare...
Den er pigmenteret. Den har jeg også brugt i super lang tid. Og jeg elsker den. Jeg kan godt lide, den er sådan lidt... Jeg har den i farven Hope. Jeg kan godt lide, den er sådan lidt pink undertone. Jeg har også noget sådan ferskenfarvet. Og det synes jeg er super pænt til sommer, men sådan, jeg kan godt lide sådan lidt mere kolde toner, når det kommer til sådan blush. Men jeg synes også, den ser faktisk måske lidt varm ud, når jeg får den på. Nu har jeg ligesom lagt de her 3 ting, så plejer jeg altså at bruge lidt setting spray på mine våde produkter, inden jeg begynder på alle mine puderprodukter og mine øjne og alt sådan noget der. Jeg bruger min setting spray fra Urban Decay Long Lasting. Og så kan jeg lige drikke min kaffe, mens den tørrer. Så vi bruger tid på at lave den her e-bog, og det glæder vi os bare super meget til. Det tager ret lang tid at lave design og sådan noget. Indholdet, det kommer rimelig til os, hvad vi sådan synes er de vigtigste principper. Men så skal man lave logo og brand og alt det der. Så, og det jeg heller ikke fik sagt, det var sådan, at som sagt, visionen med det her, det er jo, at det skal være for livet. Og potentielt også på et tidspunkt måske noget mere i det her brand. Men det er sådan vores samlepunkt lige nu. Det glæder vi os super meget til, og vi er også godt klar over, at coaching-ydelser i dag er i vores øjne, og nu har jeg jo selv været forbruger af en coach, og jeg synes, det er alle pengene værd, men jeg synes også, at der skal være et produkt til dem, som måske ikke har den her, det her rådighed til at have en personlig træner. Så er der noget til jer, som måske gerne vil bruge lidt færre penge på det, men stadig gerne også have et rigtig godt udbytte. Og så ved jeg også bare i dag, kan det være sindssygt overvældende at skulle navigere i alt det, man kan læse sig til online, fordi nogen siger det ene, og nogen siger det andet, og jeg forstår det godt. Det er... It's a fucking jungle. Altså, bare dengang jeg begyndte for... Ja, til januar det 7 år siden, at jeg smed alt og hoppede fuldstændig hovedløs ind i alt det her fitness, og har aldrig kigget tilbage, men det var bare sådan januars ting, og der kom en eller anden fitness-influencer, hun lavede en app, og det skulle jeg bare bede om, og så lige siden da, fordi jeg heller ikke havde tænkt eller råd til personlig træning på det tidspunkt, så tænkte jeg, at sådan et subscribe, det kunne jeg godt lige unde mig selv. Jeg tror, det var 200 kroner om måneden eller sådan noget, og så var det gratis den første måned og alt muligt, fordi det var nyt. Og det var super nyt dengang. Der var sgu ikke mange, der lavede apps i 2019. Så, men ja. Og jeg har faktisk også købt den her i travel size. Det er for Laura Mercier. Mercier, tror jeg. Jeg synes, den anden, den fylder rigtig meget med en make-up-taske. Og jeg har sådan lidt, jeg har sådan lidt lyst til at udforske det her make-up på en måde, fordi jeg elsker det. Altså, jeg elsker at lægge make-up, og jeg elsker at kigge andre lægge make-up, og I just love it. Jeg vil virkelig gerne prøve nogle nye produkter, men I ved sådan, jeg gider ikke at købe en ny foundation, hvis den så ikke er noget for mig. Men jeg vil gerne sådan prøve lidt forskellige ting, så hvis I har nogle forslag til nogle produkter eller noget, så vil jeg sygt gerne have dem, og jeg vil gerne prøve dem af for jer også sådan noget, fordi at det er sådan lidt, det er min hobby. Men så bruger jeg lige lidt setting spray. Setting powder, for jeg kan godt lide sådan, at nu min base den er sådan, så nu kan jeg sådan putte lidt udenpå, fordi jeg kan nemlig godt lide at gå ind med lidt mere bronzer, så det ikke er sådan klistret, men at jeg putter lidt puder uden på min bronzer også. Den her, den har jeg brugt i, ja, også en 5-6 år. Det er en veninde, som har introduceret mig til den, og jeg har aldrig kigget tilbage. Jeg køber den altid, og jeg køber den altid på tilbud. Og den her gang er det første gang, jeg har fået, den er lidt fedtet, den har fået nyt design. Den har altid været rund, men nu er den blevet sådan firkantet, og sådan, jeg synes, det ligner lidt sådan noget fra Chanel. But I love it. Der har været fucking travlt her på det seneste. Det er bare som om her sidst på året, så har vi bare fucking mange planer, og det er fordi, at min mor og lillebror har fødselsdag her den 12. og 13. november, og Jonas' søster har den 24. november. Så har vi årsdag den 3. december, jeg har fødselsdag den 7. december. Så ja, det er den her fucking bronzer, og jeg er obsessed. Jeg kan også bare godt lide et lidt bronzed look, I ved. Og jeg bruger den også tit til øjenskygge, fordi at jeg bare er mega... Ja, jeg gider ikke gøre alt muligt ud af det, men jeg har sådan ret gennemsigtige øjenlåg, så jeg kan godt lide at have lidt farve på.
Bare lige en lille smule, så man ikke ser sådan mega bleg ud. Og det er bare lidt ud over det hele, fordi jeg kan godt lide det. Vi har bare sindssygt meget at se til, og ja, så har vi planer, at i morgen der skal vi ned og hjælpe vores, vi har nogle venner, som skal have pakket en adventskalender til deres brand. De har Tante Grøn, hvis nogen af jer strikker. Det ved jeg har ikke en skid forstand på, men vi skal hjælpe med at pakke de her adventskalender, så det bliver bare mega hyggeligt. Og ja, så de næste par weekender, så har vi dobbelt julefrokoster, og det er sådan på Langeland, og så skal vi hele vejen til Ulfborg omkring Holstebro, så det er sådan, vi skal køre fra Langeland til Ulfborg samme dag. Og det er sådan noget, ja, det ved jeg ikke, det tager næsten 3 timer. Så vi skal sådan tidligt sådan her julefrokost, og så skal vi så den der fødselsdag, eller julefrokost om aftenen, så det er bare lidt ud over det hele. Og så weekenden efter det skal vi til Holstebro igen, fordi vi skal op og mødes med Jonas' mentor, som han lige har startet ved. Mega nice gut. Det kan han dele lidt mere om på et tidspunkt, når han selv ved det. Og så weekenderne efter det sker der også bare alt muligt. Jeg skal holde fødselsdag, og vi skal fejre Jonas, og ja, sådan lidt af hvert, så det bliver bare mega nice. Jeg elsker den her tid på året. Altså sådan i min optik er det her jo de bedste måneder på året. Sådan, Jonas spurgte mig den anden dag, sådan, hvad er din yndlingsmåned? Og jeg tænkte sådan, dem alle, sådan fra maj og frem, men jeg elsker især de der måneder, der ender på September, October, November, December. I just love them. Fordi jeg elsker at se sæsonen skifte på den her måde, og sådan vi går fra sådan sommer til en sensommer, tidlig efterår, og så de her sådan mega varme, mørke, men også sådan fyldt med lysagtige måneder og dejlige ting. Og jeg er også begyndt at sætte super meget pris på at holde jul igen, især efter at jeg mistede min far, havde jeg sådan en periode, hvor det var bare fucking svært. Og jeg vil også sige, hver gang, at der kommer Disneys juleshow, så sidder jeg bare og tænker, så får jeg sådan en, fuck, jeg savner dig. Men fordi det var vores ting sammen, det er meget nemmere for mig at være i nu. Og det er jeg mega stolt af, fordi det er ikke kommet nemt til overhovedet. Så det sætter bare super meget pris på, at ja, jeg har skabt et liv, hvor at jeg synes, det er værd at leve sådan for. Og ja, at det er også min første jul, hvor jeg ikke skal arbejde som sygeplejerske. Og de sidste par år har jeg bare haft sådan en rigtig elendig juleplan. Så har jeg enten skulle arbejde nat fra den 30. til den 31. Og så har jeg jo sådan stået op, når det har været dronningens nytårsdag. Og ellers har jeg skulle arbejde 1. januar, altså i dagvagt. Så det har bare været sådan, shit. Enten så har jeg været fucking smadret, eller så, nej, og det ene år, hvor jeg skulle være nattevagt fra den 31. Nej, fra den 30. til den 31. Der var jeg, altså jeg havde sådan en koldsved, fordi jeg ikke rigtig kunne sove. Og jeg følte hele dagen, den var væk. For jeg stod op sådan klokken 2, og I ved, nytårstalen begynder også noget ved 16:30-17 tiden. Så jeg skulle bare op, gøre mig klar, og så afsted til nytårsaften. Altså det var bare ikke sådan den følelse, jeg har vokset op med hele mit liv, så jeg synes bare, det var super svært. Og så skulle jeg i aftenvagt dagen efter, så jeg godt sådan lidt drik, men så dagen efter, så var det sådan, jeg gik bare og ventede hele dagen på, at jeg skulle på arbejde, og alle andre skulle ligge hjemme og hygge sig, og ja, og så kan jeg huske, at jeg var på arbejde, så sidder vi så også af statsministerens nytårstale på et tidspunkt, og spiser vores aftensmad, og så er der en patient, der får hjertestop, og det er bare frygteligt, og det fylder jo hele aftenen, og det er bare sådan en dag, man bare har været sent ude, og ja, man håber bare, at det er den mest stille og rolige vagt, og man bare kan gå hjem og sove. Så det var virkelig synd for vedkommende, men ja, sådan var arbejdet, men jeg kan bare huske, sådan, det er bare, så er man bare arousal igen, altså så er man bare på, og det tager lige et stykke tid lige at komme ned efter sådan en oplevelse, fordi man bare kører derudad med adrenalin. Og vi var jo heller ikke særlig mange på arbejde og sådan noget, så... Og så ved jeg ikke, hvad der er med folk på en afdeling, når der sker noget akut. Der er altid nogle patienter, der sådan... må jeg godt lige få en tår vand? Sådan, kan du ikke se, at vi er i gang med noget? Altså... Jeg ved ikke, om det kun er mig, der har den oplevelse, men damn, altså... Der er altid nogen, der sådan skal få det til at handle om dem i noget akut, altså...
Den her mascara, jeg elsker den. Det er bare den her pink en. Jeg køber den i normal. Men den og så den der Telescope, den der guld en, den skulle være super god. Nu har jeg kun lige prøvet den her. Normalt så kan jeg egentlig også godt de her vipper på, men jeg var ekstremt dårlig til at tage dem på, og jeg gad virkelig også godt være en af dem, der havde de der cluster lashes, altså nogen, der holder i flere dage og sådan noget, men jeg skal da admit, jeg kan virkelig godt lide at vaske mit ansigt, altså sådan, I ved. Så det der med at have vipper på og sådan noget, det bliver en meget kort affære for mig. Jeg tror, det er sådan, nogen har det med negle, at de sådan, så vil de gerne have dem af. Og sådan har jeg det bare lidt med vipper, sådan, jeg synes, det er super flot. Men jeg kan bare mærke, det var ikke særlig godt bukket. Jeg kan bare mærke, at jeg bliver sådan, I ved, jeg har brug for at klø mig i øjet. Så det er sådan min primære beskæftigelse lige nu, fordi der kommer til at være en masse arbejde med nyhedsbreve. Vi kommer til at dele en masse viden. Vi skal lave bogen færdig. Vi skal markedsføre den. Vi skal ligesom have lavet de her konkurrencer og alt muligt. Og det er primært mig, der kommer til at stå for det, fordi at Jonas jo har en fuld virksomhed op at køre, og det har jeg ikke endnu. Så det er blevet min lille Jonas' sidegeschæft og min primære geschæft. Vi skal ned og fejre min mors 49 års og min lillebrors 17 års. Så I kan godt regne ud, at næste år det er one hell of a year. Altså min mor bliver 50, og Mikkel han bliver 18. Og det var faktisk også sådan, da jeg fyldte 18. Der blev min mor 40. Der er lige præcis 10 år imellem os. Men det er bare sådan lidt, jeg synes 50 det er bare lidt større, jeg ved ikke hvorfor. Men måske det er fordi sådan 40, det er sådan, okay nu er du sådan voksen, men du har lige været i 30'erne, så det er ikke sådan gammelt. Og det er heller ikke fordi, jeg synes 50 er det, men det er bare sådan lidt mere, så man sådan i en moden alder, synes jeg. Og jeg er mega taknemmelig for, at min mor er sund og rask, og hun er jo i gang med at læse til sygeplejerske, så det er også mega spændende. Og det er også virkelig mærkeligt at tænke på, at sådan for hvert år ældre hun bliver, der bliver hun en fødselsdag, min far ikke bliver. Han blev 47, så det er sådan hver gang sidste år var hendes første sådan fødselsdag, hvor hun blev 48, så hun blev ældre end ham. Du ved, jeg fejrede flere fødselsdage med hende, og kommer til det, end med min far. Which is so weird. Så det skal man også bare lige huske at være taknemmelig for hen ad vejen. Så kunne jeg godt lave måske lidt liner eller noget, men jeg synes faktisk, at jeg bare holder det til det her, så gør jeg et eller andet fancy ud af mit hår. Jeg elsker den her fra NYX, tror jeg det er, i farven Coffee. Og så har jeg den her fra Charlotte Tilbury i M.I. Kiss, tror jeg den hedder. Hvis jeg læser det rigtigt. Og jeg tror faktisk, jeg går med den her. Den er lidt mere pink. Og jeg synes bare, den er så flot. Og det er lidt svært, når man kigger i spejlet. Det gør bare altid super meget at have en lille kant på læberne. Man kunne også godt lige putte et lipgloss i, men og så ved jeg ikke helt, hvad for nogle øreringe jeg skal gå med, fordi jeg elsker dem her. Det er sådan en diamantøring med en lille perle i. Men jeg har også dem her, og det er seriøst de flotteste øreringe. Altså jeg fik den her i 25 års fødselsdagsgave, sammen med en ring, der passer til. Og sådan, det er sådan en diamant, men så er der også diamanter herinde, så det er sådan, uanset hvad vinkel du ser den fra, så kan du se diamanter, og så har jeg sådan en ring her til. Og jeg kan bare godt lide at være lidt ekstra. Men jeg ved ikke lige helt, og så er der selvfølgelig dem her, jeg altid går med, som bare er sådan, I ved, en lille chunky hoop. Det er også meget pænt. Det tror jeg lige at finde ud af. Men ja, det var i hvert fald bare lige en lille jab, og vi har masser af dejlige planer her det næste stykke tid, og en af dem er så i dag, vi skal til Svendborg og fejre fødselsdag, og jeg tror, at det her det bliver nok cirka mit endelige make-up look.
Jeg burde nok farve mine øjenbryn. Jeg synes, de var lidt svære at fylde ud den her gang. De har sådan lidt mærkelig shape, når jeg ikke lige får hvad hedder det så? Farvet dem. Så de har sådan en pæn base. Jeg synes, de er sådan lidt svære lige og sådan ret til. Men ja. Så håber jeg, I har hygget jer lidt. Og så må I lige skrive, hvis det er, at der er nogle produkter, jeg er lidt i tvivl om. Hvis I gerne vil have det at vide, så... Nå, jeg blev lige cuttet af, fordi at jeg er ved at løbe tør for strøm hele tiden. Nå. Det her, det er min foundation. Von North i farven